Jeg hedder Lars, og jeg skal være chauffør i dag. Jeg ønsker jer alle tillykke med hunden og sådan her. Og jeg skal nok gøre mit for, at vi får det rigtig godt i dag. Når solen skinner lidt mere, så ruller vi herhen til. Og så har jeg et par enkelte retningslinjer, og de skal følges. Og hvis de ikke gør det, så holder vi bare. I skal ikke hænge ud af bilen, når vi kører, fordi at, der kommer altså mange andre tåber end os, ikke? Bare for at egen sikkerhed. Vi skal ikke have nogen, der falder af og ødelægger vores dag. Og flasker og dåser, det bliver inde i bilen. Og hvis der er nogen, der taber noget udenfor, så holder vi bare og venter på, at det bliver samlet op. Og det er egentlig... Hvis man slår en ihjel, så må man vende hun på siden. Kan du godt tage den, når vi andre vi kører, så? Fordi at, som sagt... Hvis der er nogen, der har det dårligt, og skal kaste op, eller få en idé om, de skal tisse her ud over kanten på bilen, det har jeg set før. Og det er faktisk ikke ret behageligt for de andre resten af dagen. Jeg er fuldstændig ligeglad, for jeg ser det jo. Så for min skyld kan I gøre, hvad I vil, men ellers håber jeg på en super dag. Det er så god idé. Og jeg skal nok gøre alt på. Og hvis der er nogen, der skal med ind i lastbilen, så kan I bare sige til. Ja!